Hest, Belgian. Ja, zie je wel. Man skal jo vide, at på de rigtig store herregårde, som Friesenborg, Schackenborg og sådan steder, at der er man jo typisk 10, 12 fast, altså nogle bælger gående foran ploven, der kunne trække ploven og haven og trummen og såmaskinen gående. Og et eller andet sted må det have været et imponerende syn at se dem rykke ud om morgenen, når Hermann gav ordre til det. Det kan godt være, at det var et imponerende og flot syn, men det var også lige så hårdt, som det var flot. Og det skal vi ikke begræde, at vi har fået nogle mere moderne redskaber, der tager over det. Fjerspanden her, det kører til Henrik Ringhave, og det er ejet af Ejne Ølenslager. Forløber, det er Rie, der går nærmere. Det er den venstre hest, og den er 13 år. Den skærmer, det er Bike, der er 4 år. Og ved stangen, det er dem, der går tæt til vognen, fordi der er en stang imellem stanghestene. Der er den nærmere den venstre hest, den her Kong Hat. Den er 3 år, og den skærmer den her Viggo, og den er 7 år. Og så har vi et tospand fra Charles Madsen, der er en valgagt danser, der er 7 år, og Hoppen Monik, der er 6 år. Det er jo sådan, at mange af dem, som kan køre med hestevogn, at de har faktisk haft travlt de sidste dage. De har kørt med studenter. To fjerdevogne, som vi ser nu, Slotshjemmet, der kommer. Nu har vi på linje der. De to fjerdevogne, som vi ser både foran fjerspanden og foran, det er jo gamle vogne, der nok er bygget omkring 1900-tallet. Det kan godt være lige slutningen af 1800-tallet. Og det har været sådan på de lidt større gårde, hvor man har brugt dem til at køre med roer og alt muligt andet, men hvor man så også kunne sætte steder på, når der skulle være jagt, eller der skulle være nogle andre ting, sådan at man kunne køre med gæster. Jeg kan være lidt i tvivl om det her polstring, det har været på altid. Jeg tror nærmere, det har været som det sidste, vi ser her, med lidt hårde bænke. Og det har været lidt sådan lavere, der har siddet den, hvor Hermann så er kommet sikkert med et spand lidt lettere heste, der har transporteret ham. Og så har vi de to vogne over til højre, det er jo topmoderne vogne. Og jeg hørte i formiddags, at der faktisk er et køkken og toilet inde i den vogn med presenning. Og de har kørt fra Skagen til Gæsser med vognen her. Og det er jo sådan, at Skov Naturstyrelsen, de har faktisk lavet nogle ruter og lavet nogle aftaler med folk, hvor man kan stille hestene ind. Nogle de har også simpelthen deres egen indhegning med, som de lige hurtigt laver, hvor hestene de kan gå over græs, hvis man holder dags pause. Og nogle gange har man sådan en cykel med også, som man kan cykle ind i byen, hvis man ikke lige synes, man vil køre der. Og det er i hvert fald også en rigtig god afslappende måde at holde ferie, og så er det CO2-neutral. Og ja, det er jo igen, at de er nogle formålige heste, de her belgier. Gode til kørebrug, gode til ridebrug, når man er på et plan, hvor man vil have det sjovt og skægt, man synes, det er hyggeligt at en hest gående udenfor, og man alligevel godt en gang med en tur ud i skoven, der hvor man ikke må køre bil eller på knaller, men der er hesten jo et rigtig godt alternativ. Og så er de jo stærke, og vi læser jo op i pressen og alt muligt, at vi har et problem lidt med vores vægt, også mennesker. Men så kan vi jo bare købe vægt, og så kan vi jo i hvert fald klare det nogle kilo endnu. Tak til belgierne.
bruger vi jo til også at vise fremgang. Det gør vi jo også inden for hestene, som vi har set mest af. Man taler jo om, at man gerne vil have en avlsfremgang på cirka 10%. Men det er jo ikke bare inden for hesten, det vil man jo også inden for kvæg, får alle de dyr,